Yes. Jeg nåede ikke at blive færdig. Kameraet døde af strøm. Det er sådan en ekstra video til min biltur i Danmark video, hvor jeg kigger på stationcar med diesel stationcar. Jeg kom så til at lukke vinduet ned, fordi min computer lagger og jeg stresser. Klokken er også 12 meter nu. Så det var ikke meningen, at jeg skulle gøre det her i dag. Så jeg havde pakket alt det der biler sammen, så. Men nu er vi oppe i nogle rigtig store, nogle store gamle diesel, som Ford Mondeo diesel, sådan nogle, der koster 6.500 om året. 5.500, 6.500 og sådan noget. Og i grøn ejerafgift, for eksempel sådan Opel Astra 2 liters. Men der er også andre, der var sådan en Opel Astra der fra 2010 og 11 der. Det er jo så 4.500 om året. Og så pæn ud og strømlignet, så der er, jeg har overset de der stationcar, diesel har jeg overset sådan lidt. Så er de der Renault Megane her, som koster 2.500 om året. Megane, Opel, Renault Megane 4. Er jo nede den billige ende der, men den er også fra 2017, koster altså også 125.000. Så det er jo så ikke en bil til 30-40.000. Men vi er nede nu i den billige ende, fordi nu kører de, koster de så 6-7-8.000 om året nu. Så jeg nåede ikke at blive færdig, men jeg kan ikke fortsætte med det her kamera, simpelthen for dårligt. Jeg kan lige lave en ekstra, jeg skal sidde og lige finde ud af, hvor vi kom til. Kom til 18 km literen og sådan noget. Så kom lige ned under 20. Jamen, nu er der faktisk også til, hvad vi kom dernede til. Kom til den her side her, vi kan fortsætte her. Og der er der TV-avisen om et par minutter, så jeg vil lige have en pause, så vil jeg begynde at uploade det her nu. Så få strøm på kameraet her, og så vil jeg fortsætte.